Mühe. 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 Bär. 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 Cat. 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 Hun. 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 Ko. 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 Rev. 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 Frø. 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 Hest. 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 Løve. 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 Mus. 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 Myre. Myre. Bær. Bær. Kat. Kat. Hun. Hun. Ko. Ko. Rev. Rev. Frø. Frø. Hest. Hest. Løve. Løve. Mus. Mus. Svin. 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 Hundevalp. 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 Kanin. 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 Su. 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 Su.
klasseværelse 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 bestil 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 skrivebord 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 dør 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 etage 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 svin svin et hundevalp et hundevalp kanin kanin su su klasseværelse klasseværelse bestil bestil skrivebord skrivebord dør dør etage etage blomst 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 ven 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 lektie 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 krit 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 studerende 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 stol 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 læme læme læm læm hånd hånd hånd
hånd, ben, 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 fod, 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 blomst, blomst, ven, ven, lektie, lektie, krit, krit, studerende, studerende, stol, stol, læme, læme, hånd, hånd, ben, ben, fod, fod, ansigt, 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 øj, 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 næse, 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 ører, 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 mund, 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 hals, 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 mad, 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 bøf, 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 brød, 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 slik, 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 ansigt, ansigt, øj, øj, næse, næse,
Øer. Øer. Mund. Mund. Hals. Hals. Mad. Mad. Bøf. Bøf. Brød. Brød. Slik. Slik. Kylling. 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 Æg. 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 Fisk. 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 Marmelade. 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 Kartoffel. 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 Ris. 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 Sukker. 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 Vand. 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 Mælk. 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 Åben. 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 Kylling. Kylling. Æg. Æg. Fisk. Fisk. Marmelade. Marmelade. Kartoffel. Kartoffel. Ris. Ris. Sukker. Sukker. Vand. Vand. Mælk. Mælk. Åben. Åben. Tæt.
Tæt. Tæt. Tæt. Komme. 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 Se. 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 Holde øje. Holde øje. Holde øje. Holde øje. Lyt. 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 Sige. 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 Fortæl. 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 Sæd. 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 Stå. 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 Tæt. Tæt. Komme. Komme. Se. Se. Holde øje. Holde øje. Lyt. Lyt. Sige. Sige. Fortæl. Fortæl. Sæd. Sæd. Stå. Stå. Begynd. Begynd. Begynde. Begynde. Start. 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 Opkald. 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 Gør. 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 Gør.
Hjælp. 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 Vær godt. Vær godt. Vær godt. Vær godt. Blæv. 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 Terninger. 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 Koge. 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 Bage. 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 Begynde. Begynde. Start. Start. Opkald. Opkald. Gør. Gør. Hjælp. Hjælp. Vær godt. Vær godt. Blæv. Blæv. Terninger. Terninger. Koge. Koge. Bage. Bage. Sted. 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 Vil have. Vil have. Vil have. Vil have. Et hår. Et hår. Et hår. Købe. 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 Løb. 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 Hoppe. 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 Dance. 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 Spille. Spille. Spille.
spille, fangst, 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 syn, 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 sted, sted, vil have, vil have, et hår, et hår, købe, købe, løb, løb, hoppe, hoppe, dans, dans, spille, spille, fangst, fangst, syn, syn, svømme, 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 skære, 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 tegne, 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 rør ved, rør ved, rør ved, rør ved, skrig, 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 synes godt om, synes godt om, synes godt om, synes godt om, takke, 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 møde, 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 vask, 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 have på, have på, have på, have på, svømme, svømme, skære, skære, tegne, tegne,
Rør ved. Rør ved. Skrig. Skrig. Synes godt om. Synes godt om. Takke. Takke. Møde. Møde. Vask. Vask. Have på. Have på. Vær. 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 Flyve. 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 Vente. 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 Hold op. Hold op. Hold op. Hold op. Dø. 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 Bene. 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 Direkte. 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 Efter. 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 Igen. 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 Ved. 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 Vær. Vær. Flyve. Flyve. Vente. Vente. Hold op. Hold op. Dø. Dø. Bene. Bene. Direkte. Direkte. Efter. Efter. Igen. Igen. Ved. Ved. Ned.
ned, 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 tidlig, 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 tidlig. Nu, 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 nu. Meget, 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 meget. Hvornår, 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 hvornår. Hvor, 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 på, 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 på. Lykkelig, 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 lykkelig. Ned, ned, tidlig, tidlig. Nu, nu, ud, ud, meget, meget, hvornår, hvornår. Hvor, hvor, på, på, i, i, lykkelig, lykkelig. Pæn, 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 pæn. Kold, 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 kold. Fedt nok, fedt nok, fedt nok, fedt nok. Hid, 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 hid.
Warm. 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 Sød. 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 Stor. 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 Lille. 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 Ren. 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 Snavset. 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 Pæn. Pæn. Kold. Kold. Fedt nok. Fedt nok. Hid. Hid. Varm. Varm. Sød. Sød. Stor. Stor. Lille. Lille. Ren. Ren. Snavset. Snavset. Tør. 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 Våd. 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 Hurtig. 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 Langsom. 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 Godt. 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 Dårlig. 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 Hårdt. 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 Let. Let. Let.
Let. Høj. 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 Lav. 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 Tør. Tør. Våd. Våd. Hurtig. Hurtig. Langsom. Langsom. Godt. Godt. Dårlig. Dårlig. Hårdt. Hårdt. Let. Let. Høj. Høj. Lav. Lav. Lang. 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 Kort. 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 Gammel. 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 Færdig. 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 Rik. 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 Fau. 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 Grøn. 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 Rød. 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 Gul. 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 Lang. Lang. Kort. Kort. Gammel. Gammel.
Færdige. Færdige. Rik. Rik. Farve. Farve. Grøn. Grøn. Rød. Rød. Gul. Gul. Sort. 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 Blå. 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 Dyr. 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 Delfin. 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 Elefant. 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 Slange. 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 Bryst. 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 Skulder. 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 Sort. Sort. Blå. Blå. Dyr. Dyr. Delfin. Delfin. Elefant. Elefant. Slange. Slange. Bryst. Bryst. Skulder. Skulder. Tommelfinger. Tommelfinger. Tommelfinger.
Tommelfinger. To. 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 Tand. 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 Mave. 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 Knæ. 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 Tilbage. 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 Albu. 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 Læge. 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 Arme. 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 Tandlæge. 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 Tommelfinger. Tommelfinger. To. To. Tand. Tand. Mave. Mave. Knæ. Knæ. Tilbage. Tilbage. Albu. Albu. Læge. Læge. Arme. Arme. Tandlæge. Tandlæge. Læger. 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 Politimand. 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 Brandmand. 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 Familie. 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 For. For.
Får. Får. Mor. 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 Forældre. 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 Farfar. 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 Bedstemor. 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 Datter. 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 Lærer. Lærer. Politimand. Politimand. Brandmand. Brandmand. Familie. Familie. Får. Får. Mor. Mor. Forældre. Forældre. Farfar. Farfar. Bedstemor. Bedstemor. Datter. Datter. Søn. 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 Tante. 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 Onkel. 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 Nevø. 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 Skoleforsyning. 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 Taske. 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 Blyant. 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 Lineal. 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 Penalhus.
Penalhus. Penalhus. Penalhus. Viskeleder. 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 Søn. Søn. Tante. Tante. Onkel. Onkel. Nevø. Nevø. Skoleforsyning. Skoleforsyning. Taske. Taske. Blyant. Blyant. Lineal. Lineal. Penalhus. Penalhus. Viskeleder. Viskeleder. Notesbog. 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 Saks. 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 Lim. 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 Morgenmad. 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 Frokost. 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 Aftensmad. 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 Køkken. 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 Svinekød. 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 Peber. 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 Grøntsag. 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 Notesbog. Notesbog. Saks. Saks. Lim. Lim. Morgenmad. Morgenmad.
Frokost. Frokost. Aftensmad. Aftensmad. Køkken. Køkken. Svinekød. Svinekød. Peber. Peber. Grøntsag. Grøntsag. Gaffel. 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 Kniv. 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 Plade. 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 Tøj. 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 Kasket. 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 Stoler. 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 Jakke. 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 Bukser. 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 Sko. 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 Nederdel. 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 Gaffel. Gaffel. Kniv. Kniv. Plade. Plade. Tøj. Tøj. Kasket. Kasket. Stoler. Stoler. Jakke. Jakke. Bukser. Bukser. Sko. Sko. Nederdel. Nederdel. Sokker. Sokker. Sokker.
Sokker. Skjorte. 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 Sport. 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 Cykel. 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 Fodbold. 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 Undersøgelse. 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 Ankomme. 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 Afslut. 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 Punkt. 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 Underviser. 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 Sokker. Sokker. Skjorte. Skjorte. Sport. Sport. Cykel. Cykel. Fodbold. Fodbold. Undersøgelse. Undersøgelse. Ankomme. Ankomme. Afslut. Afslut. Punkt. Punkt. Underviser. Underviser. Lærer. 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 Spørg. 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 Svar. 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 Læs. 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 Tale. Tale.
Tale. Tale. Skrive. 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 Tænke. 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 Forstå. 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 Ros. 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 Hvile. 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 Lære. Lære. Spørg. Spørg. Svar. Svar. Læs. Læs. Tale. Tale. Skrive. Skrive. Tænke. Tænke. Forstå. Forstå. Ros. Ros. Hvile. Hvile. Prøve. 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 Bro. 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 Lagermad. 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 Hugge. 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 Fylde. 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 Drikke. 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 Spise. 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 Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Tælle.
Tælle. Tælle. Tælle. Betale. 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 Prøve. Prøve. Brug. Brug. Lagermad. Lagermad. Hugge. Hugge. Fylde. Fylde. Drikke. Drikke. Spise. Spise. Brug for. Brug for. Tælle. Tælle. Betale. Betale. Lave om. Lave om. Lave om. Lave om. Få. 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 Låne. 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 Sælge. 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 God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. Mailing. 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 Inviter. Inviter. Invitere. Invitere. Finde. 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 Trække. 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 Skubbe. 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 Lave om. Lave om. Få. Få. Låne. Låne. Sælge. Sælge.
God fornøjelse. God fornøjelse. Mailing. Mailing. Inviter. Inviter. Finde. Finde. Trække. Trække. Skubbe. Skubbe. Tage. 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 Pause. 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 Kontakt. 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 Tur. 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 Følge efter. Følge efter. Følge efter. Følge efter. Råbe. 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 Følge. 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 Undskyldning. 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 Håber. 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 Bekymrer. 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 Tage. Tage. Pause. Pause. Kontakt. Kontakt. Tur. Tur. Følge efter. Følge efter. Råbe. Råbe. Følge. Følge. Undskyldning. Undskyldning. Håber. Håber. Bekymrer. Bekymrer. Kærlighed. Kærlighed. Kærlighed.
Kærlighed. Had. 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 Smil. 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 Grine. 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 Søn. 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 Trøm. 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 Kontroller. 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 Børste. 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 Køer. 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 Besøg. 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 Kærlighed. Kærlighed. Had. Had. Smil. Smil. Grine. Grine. Søn. Søn. Trøm. Trøm. Kontroller. Kontroller. Børste. Børste. Køer. Køer. Besøg. Besøg. Arbejde. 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 Dræbe. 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 Holde. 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 Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Pluk. Pluk.
Pluk. Pluk. Sitte. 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 Passer. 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 At vise. At vise. At vise. At vise. Sæt. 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 Post. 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 Arbejde. Arbejde. Dræbe. Dræbe. Holde. Holde. Gå glip af. Gå glip af. Pluk. Pluk. Sitte. Sitte. Passer. Passer. At vise. At vise. Sæt. Sæt. Post. Post. Sende. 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 Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bliv. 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 Efterår. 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 Blæse. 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 Dyrke. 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 Brun. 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 Grå. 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 Lilla.
Lila. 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 Følelse. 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 Sinde. Sinde. Bevæge sig. Bevæge sig. Bliv. Bliv. Efterår. Efterår. Blæse. Blæse. Dyrke. Dyrke. Brun. Brun. Grå. Grå. Lilla. Lilla. Følelse. Følelse. Vred. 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 Trist. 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 Undskyld. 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 Vær. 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 Blæsende. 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 Overskyet. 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 Sur. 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 Saltet. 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 Alene. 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 Smuk. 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 Vred. Vred. Trist. Trist. Undskyld. Undskyld. Vær. Vær.
Blæsende. Blæsende. Overskyet. Overskyet. Sur. Sur. Saltet. Saltet. Alene. Alene. Smuk. Smuk. Grim. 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 Sulten. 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 Fuld. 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 Dyrt. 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 Billig. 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 Fraværende. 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 Til stede. Til stede. Til stede. Til stede. Store. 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 Ret. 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 Grim. Grim. Sulten. Sulten. Fuld. Fuld. Dyrt. Dyrt. Billig. Billig. Fraværende. Fraværende. Til stede. Til stede. Store. Store. Ret. Ret. Rund. Rund. Syg. Syg. Syg.
lige, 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 sikker, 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 sikker. Tørstig, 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 tørstig. Tyk, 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 tyk. Svag, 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 stærk, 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 stærk. Begge, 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 begge. Et kors, et kors, et kors, et kors. Sy, sy, lige, lige, sikker, sikker, tørstig, tørstig. Tyk, tyk, tynd, tynd, svag, svag, stærk, stærk. Begge, begge. Et kors, et kors. Rundt om, rundt om, rundt om, rundt om. Baglæns, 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 bag, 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 bag. Måske, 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 måske. Aldrig, aldrig, aldrig,
Aldrig. Temmelig. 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 Sammen. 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 Før. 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 Altid. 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 Mellem. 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 Rundt om. Rundt om. Baglæns. Baglæns. Bag. Bag. Måske. Måske. Aldrig. Aldrig. Temmelig. Temmelig. Sammen. Sammen. Før. Før. Altid. Altid. Mellem. Mellem.